Så er jeg lige i gang med at vande og kigge lidt til planterne. Agurkerne producerer jeg allerede helt godt, må man sige. Jeg har plukket en 3-4 stykker af dem. Den her, det er meloner. Jeg synes, jeg kunne se lige før. Ja. Se der, en lille bitte melon. Der var faktisk en hel del. Ja, det er noget altid, når man så skal filme. Så er der en til. Sikker på, at jeg så en hel masse mere end det. Og der var der også en, for eksempel. Så det er lidt en blanding af det hele. Courgetter. Jeg har høstet en god håndfuld indtil videre. Flere meloner. Flere courgetter. Flere courgetter. Courgetter. Og tomaterne, de vokser helt vildt. Jeg tror det med, det er dem der RAF. De får sådan en sjov udseende, så skal de høstes grønne. Det er nogle, jeg tror det er nogle andre nogen. Det var de her, der kommer op af sig selv, som jeg så har plantet her. De er også begyndt at tage godt ved. Dem her, det er helt virvare. Det er i hvert fald cherry tomater. Det her, det ligner nogle almindelige, helt almindelige tomater. Nogle blommetomater. En ordentlig buket koriander. Og så er det de her konserves tomater, kalder de dem. Noget af den stil i hvert fald. Der er allerede en god slat på. Men ja. Og peberne. Og der er chilierne. De er begyndt at vokse helt godt. Som man kan se. Dem er de også begyndt at tage ved nu. Og ved at komme sig over og blive en halv spist af de der snegle der. Ja, okay, lige den tror jeg så ikke, den bliver sådan noget. Men ellers så skal de nok. Vandmelonen spreder sig godt. Som jeg har trimmet forskellige grene af den allerede. Men så var det jo, at jeg skulle have et eller andet at spise. Og jeg har noget kylling. Så jeg skider lige til kartoflerne. Jeg så godt, at de kan klare noget længere tid. Og blive lidt større. Ja, det kan de, fordi dem jeg plantede, de var 4-5 gange så store. Men nu er der i hvert fald friske nye kartofler til aften. Og lidt courgette. Så skal det nok blive en lidt aftensmad. Og så tivet der er begyndt at virke sådan, som det var meningen. De selv har fundet ud af at kravle op af det. Så det var Sankt Hans. Yes.